Godt, jeg har startet nu. Hej og velkommen tilbage til Masses og Flotfyrs Ticket episode eller serie. Ja, det er 12. episode. Det er det nemlig. Og ja, hvad er det egentlig, man kalder den her ting, vi skal lave i dag? Er det bare stjerneform EMC, eller hvad fuck kalder man den? Jeg tror faktisk ikke, han kalder den blomsterform. Jeg er ikke sikker. Ellers er det Potter, der kalder om det. Hvorfor ligger jeg kun på 40 fps nu? Det ved jeg ikke. Jeg ligger på 71. 78. Men jeg skal have lavet en alchemical chest først. Og til det, der skal jeg i hvert fald bruge, så vidt jeg husker, skal man bruge det her, jeg tager ud nu. Du skal bruge en hel del obsidian. Nej, det er kun til kondenseren. Nå, ja, okay. Jeg skal også bruge en dia her. Jeg skal se, jeg skal bare se, om jeg kan huske recipeen i hovedet. Nå, det er nemt da. Skal du have dia? Er det, du siger? Nej, jeg har masser på mig. Jeg har 18 på mig. Nå, fortæl den. Jeg skal kunne huske den i hovedet. Åh, hvad er det? Åh, ja, det er rigtigt. Det er smooth stone, der skal være der. Har vi noget af det? Ja, jeps, det har vi. Skal jeg condense noget? Nej, vi har en over en stack. Åh, jeg kunne huske en chemical chest i hovedet, Mads. Okay, har du obsidian også? Ja, jeg har 4 stykker obsidian på mig. Okay. Det er jo godt. Jeg har styr on it. Hvorfor ligger der egentlig en glowstone herinde? Min. Nå, men nu har jeg lavet den her condenser. Ja. Yeah. Hvad fuck sker der for min FPS lige nu? Jeg kører i F11 mode, derfor tror du? Det tror jeg. Nå, to sek. Jeg stopper lige optagelsen hurtigt. Så er vi tilbage. Ja, så er vi tilbage. Ej, det hjalp faktisk ikke så meget. Hvad fuck sker der? Der er et eller andet galt lige nu, Mads. Ja, nok fordi der er en kører i baggrund, som du ved det. Serveren kører, Skype kører, Fraps kører. Åh, jeg ved, hvad der kører. Steam. Nej. Nå. Eller jo, det tror jeg faktisk heller ikke, jeg lukket ud af. Det var min mappe, jeg havde åbent med mine filer. Du er ikke lukket ud af Steam. Ja. Jeg dræber lige den her spider joggy. Det er bare en spider, det er ingen joggy. Så siger vi det. Nå, men ja. Vi skal se Mads lave den spændende maskine. Som, hvad vil vi kalde den? Stjernemaskinen? Lol, det hjælper ikke engang, selvom jeg kigger opad, der fuck. Fuck man, der er over 250 frames! Jamen Mads, det hjælper ikke engang, jeg får ikke engang en frame bedre af det her. Jeg får mig en meget bedre frame, så det der. Nå. Hvad skal vi... den her kondenser. Ja, hvad skal vi kalde maskinen? Stjernepower, det kalder vi den. Stjernepower, så skal, går jeg lige ind og laver et skilt, hvor vi skriver det på. Så skriver vi stjernepower machine. Åh, jeg skal lige æde lidt. We up all night to get fun. Nej, den skal ikke, faktisk ikke være det. Jeg putter lige noget sticky raisin her i extractoren. Og den har jo 4 overclockers i, fordi vi kan. Og ja, grunden til at den kompressor ikke har så mange overclockers i, som den nok har haft i de andre afsnit, det er fordi der kom en creeper gående her. Lalalalalala, jeg aner ikke hvordan den kom ind i vores hus. Og så kom jeg gående her. Løb den her, og jeg skulle lige kigge lidt i den her kiste. Og så BOOM! Så sprang det. Ja. Så sagde det bang. Og så skulle vi til at bygge noget af det op igen. Hvad var det nu, jeg gik ind for? Det var skilt. Nå ja, skilt. Kan, havde du det ikke det der med, når man bare glemmer det nogle gange? Jo. Kører det kraften hver gang. Stort set. Ikke hele tiden. Og vi bliver ved med at få diamant, det ser sgu dejligt ud. Hvor fanden er det redstone der? Nå, nu må jeg. Det ser dejligt ud, som Martin havde sagt det. Det er sgu så dejligt. Som Martin havde sagt det. Ja ja. Men det skal den da også have lov til. Ja ja. Fuck mand, jeg mangler 3 endnu. Mangler du 3? Nej, jeg mangler 3 i de Men dem kan du da bare få de maskinen. Ja. Du løber dem med en i hånden. Ja, men jeg skal mangle 2 endnu. Hvad vil du så ofre for at få en? De har altså en MC på 700.000 eller sådan noget. Pff, jeg har kun en MC på 82.000. Nå, det var det. Hvad vil du ofre for det? Nogle diamanter? Nej, hvorfor tror du det? Det ved jeg. Det kan jeg ikke se, du... De her water sprayers, de arbejder som... Ah, okay, de har faktisk forfyldt MFSE'erne, som vi kalder dem, nu. Så... Nu skulle maskinerne meget gerne kunne følge med igen.
Hvis ikke de kan det, så er de bare nogle store fede faggots. Altså maskinerne. Hov. Lol. Lols. Godt, der er stadig sat sporen. Jeg skulle bare lige tjekke. Det var bare fordi, på et tidspunkt der havde den slettet det, da du hostede server. Nå, hvad siger den her står og laver? Det ved jeg ikke. Hvor skal jeg sætte skiltet henne? Skal jeg bare sætte det her? Ja. Hvad var det, vi skulle kalde den? Stjernepower. Var det det? Ja, eller power. Jo, stjernepower. Sådan, look at this. For helvede! Skrevet forkert. Lol, hvis jeg højreklikker på det, så er det mig, der ejer det åbenbart. Ja, det... Kan du, betyder det så, at du ikke kan fjerne det? Hvis jeg ikke var OP, så kunne jeg... Nej. Skal vi lige prøve? Jeg prøver lige dig op der, så skal vi se, om vi kan prøve, om du kan, om du ikke kan. Jeg synes virkelig, så svært at skulle... Se, jeg kan ikke. Nå. Ej, jeg kan ikke engang slå dig! Nå, nu er det ikke faktisk. Men nu er det bare sådan... Ikke noget på den for mig. Er der ikke noget... Står der ikke noget på den? Ikke for mig. Nå, men der står stjernepower på min. Hvorfor lige ud? Jeg skal lige prøve at rejoin simpelthen. Ja, det var derfor. Nå, hvad er sådan her står og laver? Det er ikke... Det er det, jeg ikke ved. Nå, skal vi lave noget... Vi kan lave noget red matter, så kan den stå og lave det. Dark matter først. Nå, ja, det var det, jeg mente. Ja, yeah, men gå ikke bare lige, men spring ikke bare lige dark matter over. Kom sgu ikke. Hvad er det nu, man skal bruge for dark matter? Det er noget med nogle Azenish fuel, er det ikke? Jo. Fuck mig, jo, så skal vi have lavet sådan en Philophila stone først. Har vi ikke sådan? Nej. Har vi? Jeg synes, jeg har set en. Jeg laver en. Glowstone, redstone, dia. Vi har noget glowstone, har vi ikke? Jo, der var noget på mig. Hvor meget? En. Kun en. Hvad? Har du brugt alt det andet til de der ting der? Yep. Okay, når jeg du behøver ikke give det til mig. Du skal bare komme herover i det her project table med dem. De resterende steder. Altså, det er længst til højre. Det er project table længst til højre. Har du styr på timeren? Den kører stadig, ikke? Det kan du tro, den gør. Det er dejligt. I den lige støje. Yep. Der skal du bare udfylde... Nej, ikke close! What? Det skulle ikke være sådan nogen der. Det skulle være et glowstone dust. Nå, det ser du aldrig noget om. Nå, nej, undskyld. Jamen, så skal jeg lige have smadret en. Sådan der. Jeg tager sgu lige lidt af det der, og så gør vi lige sådan her magic. Det var så det, jeg gjorde i forvejen, men Nå. Jeg tog det bare stille og roligt. Sådan. Fill off lost stone. Vi kan faktisk lave to, så du også kan få en, ved du det? Hvad skal jeg bruge den til? Altså, du har et crafting table i den, Mads. Okay, kom ind. Så tag den, der ligger inde i project table. Jeg har den. Godt, så fjerner du recipeen. Hvordan bruger jeg den så? Tryk C eller V. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Nå, for satan. Var det ikke ved? Det er C. Nå, men det er det ikke ved mig. Hvad fanden er det så? Fordi jeg chartede den op. Nå, måske skulle jeg lige gå over på den først. Så sidder jeg og trykker C og V, uden at overhovedet være over på den. Og så, det den kan, Mads, når du har chartet den helt op, det er, hvis du nu kommer ned til en dungeon, for eksempel, og der er cobblestone der, så kan du højklik, så laver den om til stone. Fed. Er det så V, man går... Hvordan er man går ind i den? Det er C, min. Jeg trykker bare C, og så går jeg ind i den. Nå, ja. C, ja. Yep. Kan du se, hvad jeg mener? Ja. Haha, C, fik du den? Ja, kan du se. Det var fordi, ja. Det var C, men brugte det. Nå. Ja. Ja, nu har vi fået lavet det. Men nu skal vi bare lave den. For fuck, du skal bruge noget kul, ved jeg. Ja. En helvedes masse coal dust. Det er vist coal dust. Nej, det er coal. Det er coal, ja. Så skal vi måske lige have kondenseret lidt mere. Jeg skal lige charge den her Philophila stone ned nu der igen, der skal noget ske nu. Det kan faktisk også lave basalt cobblestone om til basalt. Det er sådan, i stedet for at man skal til at putte det igennem en furnace. Så kan man bare lige gå ud og højt lige. Bum! Ikke?
Er det ikke skide smart? Du kan så også lave sten om til cobblestone, hvis det er det, du vil. Der klikker du bare på sten. Hvor meget guld skal du have? Bare giv mig... Ja, prøv det. 2? 3? Ja, det må være nok. Okay, så går lige ud til Crown Gem, hvis du mangler noget. Ja. Nu hvor jeg kommer til at bruge 13 diamanter på det. Det var godt nok meget. Ja, ja, det var godt, fordi vi har mange vel. Nej, nej. Ja, ja, hvad sagde jeg, at mangler det? Hvad var det nu, vi skulle lave? Nå ja, det var Dark Matter. Og så skal jeg have lavet det her om til... Arsenic Fuel. Jeg ved ikke, om det er sådan, man udtaler det, men I må ikke hate på mig, hvis det er forkert. Han er sådan en lille sprogspasser. Hey! Det var ikke mig. så ville du ikke vide, hvad vi sagde, hvad Martin og jeg sagde om dig i 8. episode. Jeg mener ikke noget. Jeg tror bare, jeg går ind og ser den så. Så får Martin bare en kæmpe røv fuld af mig. Det er faktisk... Nej, jeg skal bruge endnu mere kul, Mads. Nej, men du får bare noget mere. Det var kun nok til at lave 3 Arsenic Fuel. Nå, vi kondenser bare. Så ser vi, om det er det nok. Var det nok? Det ved jeg ikke nu. Pis! Vi mangler én Arsenic Fuel. Kondenser! Jeg skal bruge lidt mere kul. Sorry to say it, bro. Nu du er over ved den kiste, kan du så ikke også lige lave en block of diamond? Det er jo så troligt, ja. Cause we need it! Ni. Vi havde lige præcis... Prøv at høre, Mads. En stack kul bliver til én Arsenic Fuel i den sidste ende. Er det ikke meget? Værsgo. Er det ikke sindssygt meget? Jo. Prøv at kigge i Project Table, hvad vi får nu, Mads. Tak med dig. Du. Yeah. Vaaah. Jeg tog den her. Ad, den var lige ude i din røv, det lignede, du skød den ud. Nå, jeg går ud og smider den her ud. Ja, så holder jeg lidt øje med crowdkisten. Det begynder også at blive mørkt, jeg skal se om jeg kan sove. Ja, det kunne jeg. Jeg sover lige så. Jeg går lige ud til stjernepower. Stjernepower! Oh yeah! Jeg holder lige lidt øje med crowdkisten. Det var godt, jeg lige gjorde det. Var den fuld? Næsten. Se. Vi har så snart gjort noget ud af det her landskab herude i stedet for. Ud af hvad? Ud af landskabet her. Så det er bare sådan en bakker tilfældig steder. Synes du, vi skal det? Ja, så man bare kan løbe rundt i stedet for at hoppe og... Skal vi have glattet det ud, eller hvad skal vi? Ja. Jamen så skal vi bruge en helvedes masse dirt jo. Bare når jeg mener ikke, vi graver bare noget af det sådan lidt mere pænt. Nå. Okay, hvorfor fanden kan jeg have 130 frames? Fordi det kan også server og optager imens. Det er rigtigt, for jeg kan ikke optage åbenbart. Kan du ikke virkelig fraps, ikke? Nej, for når jeg optager, så går jeg ned på 7 fps, uanset hvad jeg gør. Lige meget hvad? Ja. Nederen? Mhm. Det er virkelig træls. Nå, er det ikke det her kul? Det er da også træls, det er det der, det er det der. Nå, vi har plads til 3 kul mere. Jeg synes bare lige at sige det. Ja, men så er vi i hvert fald rigelige med kul. Ja, jeg kan godt lide kardesserne, der står bare lavet kunst. Vi har også plads til 8 redstone mere. Ja. Nå, men hvad skal vi få resten af afsnittet til at gå med? Skal vi hoppe ned, lidt ned i minen? Ja. Vil du med? Jo. Kan man egentlig ikke sætte både home og sætte spawn? Jo. Kan man så ikke sætte home ned ved minen, så vi kan TP os fra home til spawn? Du kan også lave warp. Det kan jeg gøre hernede. Det kan jeg sætte. Lave en warp, så man bare skal warp mine. Prøv det. Så stopper jeg lige lidt over dig, så sig lige, når du har gjort det. Yes. Går du helt ned først? Ja, ja. Fordi det er lidt dejligt. Og også specielt, når man skal op igen, ellers så skal man til at hoppe 100 blocks op. Ja, og det er pisse træls. Hvad laver du? Nå, jeg lavede bare sådan en hoppelyd i øvrigt, men det lyder mere som, at jeg brutter. Altså, det kan godt være, at det lyder forkert i jeres ører. Men altså, han laver bare at bruge det lyme i munden, håber jeg. Hvad, har du sat den nu? Mine? Er det bare det? Mine. Skal jeg så bare prøve at skrive warp? Ja. Mine. Ja, det virker sgu. Yes, jeg er god. Det her over din gang er. Åh, min gang? Lige her. Hey, skal jeg lige vise dig, hvordan den virker? Jeg kan ikke huske, om man skal have redstone. Jeg prøver lige at charge den lidt op. Se her.
Kan du se det? Vel, jeg kan slå den om igen. Det er det, jeg siger. Hvis du så vil have cobblestone, så kan du bare gøre sådan. Og man behøver ikke man behøver ikke redstone eller noget for det, Mads. Det er fucking nice. Og så hvis du, hvis du så lige står hernede og mangler en pickaxe, og du har sticks og sådan noget på dig, så tror jeg, du bare lige se. Nå, men så kan du lige crafting der. Den er jo helt om til cobblestone. Den er fucking god at have på sig, ikke? Ja, giv mig 5 for den, bare uden at ramme mig i lave. Sådan. Den er sgu så dejlig. Det er sgu så dejlig. Vidste du ikke, man kunne det der? Nej. Oh my god. Nå, men så laver vi da altid noget nyt, jo. Vil det så sige, at jeg er blevet til en større ticket nørd, end du er? Jamen, vil det ikke lige, fordi jeg har brugt det med så meget? Nej, nej, men vil det sige, at jeg ved mere om ticket, end du gør så? Jeg synes, jeg kan høre en zombie. Kan du også det? Yep. Hvad fanden gemmer den så her? What? Død? Kan du lave det om? Hvad så her? Hvis du shift klikker, så er det græs. Hvordan det? Hvis du shift klikker. Laver den det, så alt om til græs? Ja. Den kan ikke lave marble om til græs. Nej, fordi det er ikke en blok, der er med i spillet. Jeg laver det helt om til død. Så er det bare sådan død langt ned i mine. Okay, nu prøver jeg at charge den helt op, så skal du bare se løjer her, Mads. Er du klar? Se her, prøv at kigge på den. Nej, det... Fuck dig. Du vil tage den der. Bum. Så er det bare græsse. Så ser det sgu pænt ud. Vi skal også lige have loftet der. Og lige... Uho. Og så tager vi lige det her med, og det her med. Ah, det er sgu dejligt der. Det er dejligt græs. Jeg kan godt vide, hvor fanden vi hullede det her. Kan du ikke huske det? Jeg kan da godt finde det hen. Skal jeg finde det hen? Det er simpelthen, hvad fanden der er gravet hullet her. Det er bare sådan. Det er Martin. Åh, det er bare ham. Men så kan jeg da også få brugt min skov lidt hernede, Mads. Ja, ja. Hey, så kunne man egentlig, hvis så Crowin, hvis man synes, den ikke skulle finde noget mere cobblestone, så kunne man egentlig bare lave det hele om til dirt. Ja. Så kunne man bare tage det ned. Oh no. Det kan du lige tro nej, det der skelet. Nej, der er lava lige her. Det får du ikke lov til. Jeg er bange for at være lige her, Mads. Så tænker du sikkert, hvor fanden går du så rundt her? Jeg har fundet dit hul nu. Hvad? Jeg ser mit hul. Kan du se det? Jamen, det er lige heroppe. Jeg kan ikke se den, når det ikke er deroppe. Så, nu laver jeg power to the people. Oh ja. Yeah. LOL, man kan lave... du kan lave dirt om til sand, prøv at se her. Eller er det sandstone? Det er vist sandstone, er det ikke? Jo. Nå, men så... jeg tror heller ikke, vi har så meget sand. LOL, jeg kan høre et monster, der dør for groft. Ja, det er fordi, jeg har banket ned i sand. Kom et hul. Nu er det bare for meget sand her. Hvor ser mit hul være? Det er det ikke lige her? Nej, det er ikke et hul. Nå, men skal vi så... Jeg kan godt finde indgang til dit hul, skal jeg det? Kom med mig. Det er derovre. Jeg har fundet det. TP'ede du lige? Ja, jeg skal bare warp. Mine. Ja. Jamen det er det der med, nu har det hele ændret sig jo. Fordi vi har lavet det hele til dirt, så det ser forvirrende ud. Må jeg gå med? Ja, jeg skal bare lige ændre os. Hvor lang tid er det tilbage? Ikke mere. Ikke mere? Nej. Jeg kan godt sætte fakler for dig, hvis det er. Jeg går lige i røven af dig, bare så du ved det. Hvorfor laver jeg den egentlig så langt her? Det ved jeg ikke. Jeg skulle dække alt det her til, da jeg skulle igennem. Endelig færdig. Så skal bare ned i den anden ende. Hvorfor? Fordi det er dernede, jeg kom til. Nå ja, hvis du gerne vil have noget tint, så kan du bare gå her. Der er noget tint der, noget tint der, noget tint der, noget tint der. Jamen det er lige meget. Det er ikke lige fordi det er tint, vi mangler. Nå, men jeg synes bare, jeg vil sige det. Kul? Mangler vi kul? Sådan, nej, det sådan, hvis det så var dia, så siger du da, dia der, dia der, dia der, dia der. Nej, men det har vi ikke brug for, så lige meget. Nej, vi er jo så rige nu. Jeg ved, men hvis du graver den vej, så finder du dia. Lige her? Ja. Hvorfor tror du det? Det ved jeg ikke. Jeg har en fornemmelse på det. Hvor langt ind tror du, det skal? Det ved jeg ikke. Jeg ser bare den vej. Så sådan 100 år efter. 100 episoder efter. Yes, jeg fandt dia. Men jeg er så også gravet... Lad mig se, jeg er 10.000 blokke væk fra home.
hvor man bare hele tiden har skrevet slash spawn og slash back for at lave nye pickaxes og sådan noget. Ja. Hvad med det der ene minut, er det snart gået? Stoppet nu. Sådan. Ja, det må godt være lidt mere end 20 minutter. Vi skal lige se, om han får ret. Jeg miner lige lidt længere. Der er noget jern her. Det var ikke det, du sagde, der var her, vel? Nej, det var lige. Jeg ved det ikke. Jeg tænkte bare, ja, yes, det er den vej. Kan du huske den der gang, hvor du sagde det, og så prøvede jeg at gå derind, og så, ja. Ja, nå, men det jeg tror, jeg vil til at slutte for nu. Vil du sige farvel? Vi ses. Hej, hej.